velkommen til Rød eller Uncut. I dag har vi valgt at fokusere på Malbec og omkring, hvilke sorter vi eventuelt også repræsenterer i Syngenta. Men generelt snak omkring Malbec og hvilke parametre man bør fokusere på, når man skal vælge den helt optimale Malbec-sort. Jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, Henrik, lidt som gammel foderstofmand. Hvad er det første, du tænker på, når man snakker valg af Malbec? Hvad falder der i øjnene? Ja, men lige præcis, når du kommer med kodeordet Malbec, så er der én ting, der lige stikker mig med det samme. Det er, det der er det aller vigtigste, når vi arbejder med Malbec, det er afsætningssikkerheden. Fordi hvis afsætningssikkerheden den ikke er der, så er der ikke nogen bund under den her pris. Og så er man ikke sikker på, at man kan afsætte, når man er ikke sikker på, at der vil være en stor efterspørgsel. Så den er utrolig vigtig. Når man så har det på plads, og det har man med vores sort Laurette, der er afsætningssikkerheden i orden, fordi vi ved, at den er fuldt accepteret i England, den er fuldt accepteret i Tyskland. Og det er sådan de der meget store markeder, vi har, at vi forsyner fra Danmark. Så er det næste, vi kigger på, det er lidt udbytte. Og der vil vi jo gerne kigge på selvfølgelig et højt udbytte. Det er alle interesseret i, og det er klart. Men det, der måske er det allervigtigste, det er egentlig udbyttestabiliteten. Det er aldrig sjovt at have en sort, der kører sådan her. Sådan en elevatorsort kan vi godt finde på at kalde den nogle gange. Vi vil gerne have en, der ligger i det høje niveau hele tiden. Og der må jeg bare sige, at der ligger vores Laurette, altså også utrolig flot. Og det vil jeg give dig helt ret i, som de landmænd, vi nu er, så vil jeg også sige noget af det, som også det, jeg selv var landmand, vælger. Det er jo netop de her stabile sorter, fordi så har vi det her ord inde, der hedder dyrkningssikkerhed. Ja. Og det mener jeg jo er helt nøgleordet også inden for malbygproduktion. Ja. Jeg synes, det er et vigtigt parameter, fordi man kan sige, at vi vil gerne det her med, at tingene de kører for os. Og det, der er lidt vigtigt, er jo faktisk, når man vælger en sort, så kan man i løbet af foråret, når man skal svampebehandle, eller man skal vækstregulere, eller hvad man nu skal, så er det vigtigt, at man har nogle ekstra dage, da vi tit i Danmark kan løbe ind i en periode med noget dårligt vejr. Det kan være noget blæsvejr, det kan være noget regnvejr. Der er det jo faktisk sådan, at hvis man vælger en sort, der har den her meget gode resistens indbygget, så får man lige pludselig nogle ekstra dage. Det bliver ikke så vigtigt at få kørt. Selvom man egentlig siger, at det var nu, man burde gøre det. Og så kan man så sige, at dyrkningssikkerheden, jamen der indbefatter vi jo også lidt omkring sundheden. Jo sundere en sort er, jo lettere er den jo faktisk at dyrke. Og det vil sige, at alle kan komme i mål med den her og få et højt udbytte og få en høj kvalitet ved at have en sort, som man egentlig i virkeligheden siger, jamen den er så sund, at det kan godt være, at man skulle have sprøjtet nu her. Men så kommer der nogle dage med noget dårligt vejr, det kan være noget blæsvejr, det kan være noget regnvejr. Men man kan faktisk mulighed for at skyde det, uden det koster på udbyttet, og det koster heller ikke umiddelbart på kvaliteten. Så det er et meget vigtigt parameter også, så man kan sige, at vi har sådan set flere parametre, der er vigtige i det her spil. Og det kan vi også sige, med den stigende areal af vores sæde, så er det jo lige nøjagtigt en god ting, man ikke behøver netop at være ret tidig på dagen, lige præcis med en sort, der hjælper lidt på sundheden. Ja. Så har man også et lidt bredere vindue til at komme ud og få udført sine behandlinger, hvis vejret spidser lidt til. Vi har ofte en del blæsvejr og ofte en del regnvejr i det tidlige forår i Danmark, og det er vi vant til at håndtere, men det er bare lettere at have en sort, hvor vi ikke behøver at gå og få ondt i maven over, at vi ikke får tingene gjort. Hvordan kan man så være 100% sikker på, at man kan afsætte sin malsort? Altså, hvad gør man over for sin forhandler for at sikre sig bedst? Ja, men der gør man jo det, man vælger. Man vælger for eksempel nu vores sort i Syngenta, den her Laurette. Og Laurette har vi jo formået faktisk at få kørt ind, godt ind i det europæiske marked. Og det gør faktisk, at vi kan være sikre på, at de bliver købt i Tyskland. Man kan være sikre på, at de bliver købt i England. Og lige så snart man har den sikkerhed, at det er en kendt og accepteret sort, så er det faktisk, at man er helt sikker på, at man kan afsætte den. Det næste, der så også er lidt vigtigt, er jo faktisk det her med, hvor mange af de her grovvareforretninger vil købe den her sort. Fordi det er også noget af et parameter, som kan måske være meget vigtigt. Det er jo faktisk at sige, at vi vil gerne være sikre på, at vi kan sælge den til alle forretningerne, og også kunne få en høj pris alle steder. Det er faktisk det, der skaber den her gode pris efterspørgsel på sorten efterfølgende. Og det er vel også derfor, vi for eksempel med sorter som Propino og Quince har kunne se, at de har levet lang tid i markedet. Det er vel egentlig også
samme årsag, at de har været afsætningssikre og, og været nemmere at sælge til, til malerierne rundt omkring i Europa. Der kan man jo sige, sådan lidt ubeskeden kan vi jo godt sige, men der har vi jo en vis styrke i Syngenta, netop fordi, at vi har den størrelse, vi har. Vi har kræfterne og pondusen til ligesom at gå ud i hele Europa og få skubbet den sorte ind til malterne og ind til hvad hedder det, bryggerne. Så det er jo der, hvor man måske har fordelen ved at sige, at man køber fra en Syngenta-program frem for at købe fra en regional lille forædler. Så man kan sige, der ligger noget vigtigt, der ligger noget meget, meget vigtigt i det der, for ligesom at få tingene til at spille, og man er sikker på, at man også får mulighed for at sælge det til den højst mulige opnåelige pris i markedet. Og så synes jeg også, vi skal snakke om et begreb, som vi to som landmænd i hvert fald også har inde på nettet, og det er jo dyrkningssikkerhed, at man har den højst mulige dyrkningssikkerhed, hvor man ikke har nogle elevatorsorter, der kører op meget op og ned i udbytte og præsteren, men at man har noget, der helst kører nogenlunde flat på et højt niveau, så kan man regne sin dækningsbidrag ud og begynde at lave sin input efter det. Så jeg vil i hvert fald sige, at dyrkningssikkerhed er et kæmpe plus. Og nu har vi jo snakket meget omkring de her afsætningssikkerheder, så tænker jeg også sådan lidt, Danmark er jo delt også, vi har både lerjord og sandjord, og selvfølgelig på Sjælland og Fyn og i Østjylland har vi den gode lerjord. Ja. Men hvis du skal tænke, at der også godt kan være nogle malkbygavlere på lettere jord, altså, hvordan vil du sige sådan en sort som Laurette kan gøre sig på lettere jord også? Er det muligt at tænke den ind der også? Det er det helt sikkert, fordi man kan sige, når man arbejder en lille smule med det her med sortering, det er noget, der er rigtig vigtigt parameter, fordi det er noget af det, der ofte kan være noget fradrag fra, når man sælger varen. Men den her sortering, det er faktisk noget genetik, der ligger. Og det gør jo at Laurette har en rigtig, rigtig flot sortering. Og det er noget genetisk, der er bestemt. Og det betyder, at man faktisk på de lidt dårligere eller på de lidt lettere boniteter, har man altså faktisk mulighed for at dyrke Laurette. Og så stadigvæk lave en rigtig flot kvalitet, som kan gå direkte til malterierne. Så det er klart et plus, at man har den mulighed. Uden at få fradrag simpelthen for vores små kerner, som man kan risikere på maltbyg. Meget ofte så viser vi jo faktisk Laurette med en sortering på 98% i sortering. Altså hvor man kan sige, det er den store kernestørrelse 2,8 mm i stedet for den der her 2,5. Bare fordi vi ved, at den laver en fantastisk flot kvalitet. Og så vil vi også gerne lige sige her til slut, at vi jo kommer jo meget nærmere ind på i en ny video, hvordan vi skal dyrke Laurette optimalt. Og der vender vi tilbage med rigtig gode tips og de erfaringer, vi har på Laurette, sådan at I får alt muligt succes med at vælge Laurette til både malbyg, og også hvis den skulle bruges til foder. Så vil vi rigtig gerne dele ud af de erfaringer, vi har haft nu igennem de 5 år, Laurette har været på markedet. Jeg vil sige, at vi har nogle rigtig spændende ting i forhold til, at vi har kendt den nogle år nu. Ja. Så der har vi virkelig nogle rigtig gode løsninger til jer. Så det synes jeg, det skal vi komme tilbage til. Og som sagt, så handler det selvfølgelig i første omgang om at få det nu bestilt, ikke også? Og så synes jeg, så skal vi tage en podcast eller en snak om, hvad er det så, man gør, når man kommer til foråret, sådan så vi kommer frem og får det høje udbytte. Og der vil vi så også sige til jer, altså hvis I kan lide det her indhold omkring det, vi snakker om, så må jeg jo gerne gå ind på vores videoer og give den en thumbs up. Og så hvis I har lyst til at abonnere på den her type videoer fra vores side af, så skal I bare gøre det. Det er ganske gratis at være med i de her forum. Så med de her ord tror jeg, vi vil sige tak for input og ønsker jer en fortsat god dag.